Så skal vi ellers op i sadlen, der blev trampet i pedalerne i Varde i dag. Midtbyen var kulisse, da eliten i dansk cykelcross kæmpede om Danmarksmesterskaberne. Til juli er der igen sommerspil i Arnbjergparken midt i Varde. Men i dag var der helt andre ting, der var på spil. Der er lidt på spil. Der er en rød-hvid trøje, man gerne vil have fingre i. Så spiller jeg med nervøs. Varde Cykelklub stod bag et veltilrettelagt DM i cykelcross med masser af action, placeret publikumsvenligt i byens centrum. Sådan en rute som i dag, som ikke er udbredt våd, den bliver hurtig. Verdensmesteren i mountainbike nævnes blandt favoritterne til det danske mesterskab i herreeliten. Jeg har kørt flere løb, end jeg gjorde sidste vinter, og jeg har trænet lidt mere struktureret og været ude og investere i lidt nyt udstyr. Sådan. Så jeg har lige gjort det sidste, det skal til. Unge Jannik Hyltoft Hansen fra Tønder er førsteårs senior. Han var helt i top som junior, men mod de bedste herrer bliver det svært. De har noget mere erfaring. De er dygtige. Og så kan de køre en time fuld skrald, og jeg måske gå ned de sidste 5 minutter. Du er en ung mand, så det skulle du jo sagtens kunne klare. Ja, men de har lidt mere rutine, så... Anders Klinkby fra Vejen er outsider. Ruten i år, den er lidt mere speciel, end den plejer. Der er nogle hurtige steder, og samtidig er der meget teknik på den, så det er lidt, hvad man skal satse med af dæk og det ene med det andet. Her går starten til DM i cykelcross, og en del foregår på vejene i Vardes centrum. At en så stor del af ruten 2600 meter var asfalt, fik Anders Klinkby til at satse stort. Han monterede sin cykel med landevejsdæk. Jamen, der kan ske det, at jeg i skoven vil miste nogle meter i forhold til de andre, fordi at jeg lige nøjagtigt ikke har den samme grip. Men samtidig så er der så meget asfalt i år, at jeg håber, at jeg kan indhente det meste der, og så dermed kunne køre den hjem. Den forsvarende mester Joachim Parbo fra Aarhus kom bedst fra start. Og så Joachim helt op i højden. Men både Christian Poulsen og Anders Klinkby følger tæt efter, sammen med den tidligere tredobbelte mester Kim Petersen. Der er ikke noget frost endnu, og der er heldigvis ikke for meget vand på den rute her. Det har været lidt slemt her i efteråret, men som det er i dag, er det helt perfekt. Kim Petersen stammer fra Kalundborg og afløste Mr. Cykelcross Henrik Djernes for 5 år siden. Jeg er jo kun 25. Jeg tog det første DM efter Henrik Djernes, han stoppede, da jeg kun var 20 år gammel. Så jeg har jo slet ikke, jeg er jo ikke toppet endnu. Men Kim Petersen får et skidt løb. 2 gange må han skifte cykel på grund af defekt. Det tager jeg noget tid på. Jeg tager nok 20 sekunder på det. Og lidt humør måske. I cykelcross køres i en time, det vil sige cirka 10 omgange. Og efter 2 omgange begynder det at regne. Efter 2 omgange må jeg sande, at jeg må blive nødt til at skifte til bigdæk. Jeg er helt overbevist om, at havde det holdt tørvejr, så har jeg kørt fra den med de dæk. Det fungerer godt, så længe der var tørvejr. Den forsvarende mester Joachim Parbo er ikke til at røre. Han kører i mål i ensom majestæt. Parbo var bedre end os andre i dag. Og han kører nok også det mest fejlfri løb, ligesom sidste år, og det vinder han på. Men han er også den, der har sat sig mest på det, så det er godt, at det er den mand, der vinder. Kim Petersen endte helt nede på 6. pladsen. Parbo var for svær. Jeg var lidt bedt over, at jeg ikke sad det op, fordi det er de små marginaler, jeg er bedst til. Men sådan er det. Der kommer en gang igen næste år, og forhåbentlig så bliver det en lige så god rute. Også Christian Poulsen var skuffet. Han fik aldrig kontakt med førergruppen. Jeg synes sgu egentlig, jeg gjorde næsten, hvad jeg kunne derude, da jeg havde ikke nogen fejl, og mit udstyr det virkede, som det skulle, og det var en barsk rute. Fandt man først rigtig ud af, når man kommer i gang. Så du mangler lige det sidste? Jeg mangler lige 1,5% i dag. Anders Klinkby havde en god slutspurt og fik en 5. plads. Det var en chance, jeg ville tage, at jeg ville satse med uden mønster, og det fortryder jeg ikke. Det kunne have været, det holdt tørvejr, og så er det mig, der har vundet i dag. Den unge førsteårs senior fra Tønder, Henrik Hyltoft Hansen, måtte se sig placeret i den tunge del af feltet som nummer 9 af 16 deltagere. Så han mangler lidt erfaring, men kan stå på podiet. Arrangørklubben Varde fik en dansk mester. Det var 14-årige Mads Gregersen, som vandt klassen ældste drenge. Hans storebror Morten blev dansk mester for juniorer, og i ungdomsrækken blev 15-årige Kenneth Hansen fra Haderslev dansk mester. Og lad os så tage et kig på nogle af de øvrige sportsresultater. Vi starter med håndbold. I mændenes første division mødtes Stoholm og Tønder. Den målrige kamp endte 41-35. I kvindernes første division vandt Fredericia over Nykøbing Falster med 26-25. Og i Isligaen der havde Esbjerg besøg af Nordsjælland. Vestjyderne vandt 3-2. Sport i Syd er produceret med støtte fra Frøs Herreds Sparekasse og Sydenergi.
Og jeg kan lige så godt sige det med det samme. Jeg undskylder på vejrgudernes vegne, for i morgen venter nemlig en regnvåd mandag. I aften og i nat skyde med regn af og til, jævn til hård vind fra syd og sydvest, ved vestkysten i perioder op til kuling. Temperatur i nat ned omkring 5 graders varme. I morgen mandag om formiddagen fortsat skyde med regn af og til og jævn til hård vind fra sydvest. Om eftermiddagen tager vinden lidt af, og det giver nogen opklaring vestfra. Temperaturer omkring 7 graders varme. Vejrudsigten er sponsoreret af dit energiselskab. I morgen er Hans Henrik Hansen gæst i Mig Mit Job. Han har i 13 år tegnet det tyske mindretal udadtil. Det er klokken 11 og en halv time senere, da vi er klar med Set og Sket. Jeg var tænkt det samme, at det var ikke noget fra nutiden. Det var, jeg troede, det var enten var en el eller en kronhjort fra nogle gamle noget. Geviret er over 10.000 år gammel, der stammer fra en kæmpe hjort, der er fundet i jorden på Sydfyn. Landmændenes gyldetanke kan blive forvandlet til de rene pengetanke, hvis et nyt forsøg med at brænde gylden af og bruge den til gødning bliver en succes. Jeg synes, det er sådan en meget fuldendt måde, at man kan skænke op, uden at det er noget som helst. En lille opfindelse til at stoppe rødvin med har fuldstændig ændret livet på en opfinder i Nørre Vorupør. Ja, og vi slutter med flere billeder fra Fredericia, som i dag havde besøg af 4.000 duer. Og duerne var altså ikke helt almindelige. De var nemlig med i Danmarks Racedueforeningers nationaludstilling. TV Syd flyver videre i morgen på gensyn.